Så vil vi godt lige bede jer alle sammen om at... Ja, hold
kæft! Ja, altså, ikke jer, ham. Yes. Okay. Vi skal bede alle sammen om at række hænderne op i luften. Så tømmer jeg lige lommerne på. Nej, det er jo ikke planen i Tivoli, det her. Men det er folk der, der er noget snak. Ja, okay. Der skal klappes hurtigt. Vi skal bare være klar til at klappe. Vi må godt tage hen. Kom med solo. Jeg skal lige sige til jer, der sidder aller forrest, den har et hjul, ikke? Sådan. Hop.